Godmorgen og velkommen til Stubrup. Her følger anden kapitel af anden bog af Dostojevskijs Brødrene Karamazov. Og jeg skal lige huske at sige, at i hver oplæsning vil der være en indskudt vits om en babaskaracha, som jeg har fundet på. Vitsen vil ikke være særlig sjov, men vil passe næsten til stemningen. Og her starter kapitlet. Kapitel 2. Den gamle bajas. De trådte ind i cellen næsten samtidig med Staretsen, som ved deres ankomst straks havde forladt sit lille sovekammer. I cellen ventede allerede 2 personer på Staretsen, da de kom ind. Det var 2 klosterlærte, fader bibliotekaren og fader Pejsish. En mand af et sygeligt udseende, slet ikke gammel, men efter sigende begavet med stor forstand og stor lærdom. Desuden stod hen i krogen en ung mand i værtslig dragt, elev af det gejstlige seminar, en vortende teolog, som klosteret af en eller anden grund havde taget sig særlig af. Han var en høj og kraftig yngling efter sit udseende, 22 år gammel, frisk og sund af ydre, bredkæbet, et udtryk af klogskab og vagtsomhed i de små sorte øjne. Han holdt sig hele tiden henne i sin krog. Hans ansigt udtrykte dyb og oprigtig erbødighed, uden spor af kryberi. Indtrædende gæster hilste han ikke med så meget som et buk, hvad der tydeligt nok skulle sige, at han ikke var deres ligemand. Han var en afhængig person, en underordnet. Staret Zosima trådte ind, ledsaget af en novice og Alyosha. De 2 klosterlærte rejste sig, hilste ham med erbødighed, i det de bukkede, berørte gulvet med deres fingerspidser, modtog hans velsignelse og kyssede hans hånd. Efter dette genkendte Staretsen deres hilsen med samme erbødighed, berørte ligeledes gulvet med fingerspidserne og bad også hver af dem om deres velsignelse. Hele den ceremoni forløb i dyb alvor, aldeles ikke som noget hverdagsagtigt, men med en vis inderlig følelse. Losor forekom det imidlertid, at det hele så indstuderet ud og var beregnet på at gøre indtryk. Han stod lidt fremme foran sine ledsagere. Allerede aftenen før havde han overvejet, hvilken holdning det sømmede sig for ham at indtage her. Det hørte sig til, fandt han uden hensyn til idéer eller anskuelser, ene og alene af simpel høflighed, således som det nogle gange var skik at bruge på dette sted, at træde frem og modsage Staretsens velsignelse, selvom man ikke behøvede at kysse hans hånd. Imidlertid, da han nu så disse udvekslinger af dybe bukker af velsignelser og kys mellem Staretsen og de klosterlærte, ændrede han sin beslutning. Med værdig alvor afleverede han et temmelig dybt, men helt og holdent værtsligt buk, og gik derefter hen til en stol. Nøjagtigt det samme gjorde også Fjodor Pavlovich. Det var tydeligt nok en fuldkommen efterabelse. Hans søn, Ivan Fjodorovich, hilste med fornem høflighed, men ligeledes med hænderne ved siden. Kalganov derimod viste sig i den grad genert, at han ikke engang bukkede. Staretsens hånd, der allerede var halvt løftet til velsignelse, sank atter ned. Han bukkede endnu en gang for dem og bad dem tage plads. Alyosha følte blodet brænde i sine kinder, det han så på dette. Han skammede sig. Hans onde anelser gik i opfyldelse. Staret Zosima tog plads i en lille, meget gammel lædersofa. De besøgende, med undtagelse af de 2 klosterlærte, bød han plads på en række gamle, slitte mahognistole ved væggen lige overfor, alle 4 på rad. De klosterlærte satte sig afsides, den ene ved døren, den anden henne ved vinduet. Seminaristen, Alyosha og novicen blev stående. Cellen var ikke stor og gjorde i alting et forfaldent indtryk. Alle genstande og møbler var tarvelige og slidte og indskrænkede sig til det allernødtørftigste. I vinduet stod 2 blomstrende potteplanter. I hjørnet stod og hang en mængde helgenbilleder, deriblandt et mægtigt Guds moderbillede, sandsynligvis malet længe før kirkespaltningen. Foran dette brændte en lille helgenlampe. Ved siden af dette hang der 2 andre ikoner i skinnende sølvrammer, og på hylderne tæt ved stod udskårne kerubimer, porcelænsæg, et romersk-katolsk krucifiks af elfenben, omfavnet af en Mater Dolorosa og nogle udenlandske stik efter gamle italienske mestre. Ved siden af disse udsøgte og kostbare stik
stor hangendelen af EU-godtkøbsbilleder, russiske litografier af helgener, martyrer og metropolitter, glansbilleder, bestemt for den allerindfoldigste almue, og som fås på et hvert marked for en kopek eller to. Der fandtes også, men ophængt på de andre vægge, flere gode litografier af samtidige og afdøde russiske kirkefyrster. Yusuf lod øjnene glide flygtigt hen over alt dette klosterkram, og rettede derpå sit blik på Staretsen, hvem han i længere tid vedblev at se på. Yusuf havde høje tanker om sit blik, en svaghed, som man må tilgive ham i betragtning af, at han allerede var en mand på 50'ens 20 år, den alder i hvilken den forstandige, uafhængige verdensmand altid får respekt for sig selv, som oftest endda uden at han selv ved af det. Staretsen indgød ham i det første øjeblik afgjort en mishag, og der var i hele den gamles fremtoning virkelig noget, som mange andre end Yusuf heller ikke ville have syntes om. Staret Zosima var en lille, uanselig krumbøjet mandsling, meget svag til bens. Han var ikke mere end 65 år, men syntes på grund af sygdom og svagelighed mindst 10 år ældre. Hele hans magre, indskrumpede ansigt var som overtrukket med et net af fine rynker, særligt tæt omkring øjnene. Disse to små, ganske lyse, raske og levende øjne skinnede i hans ansigt som to lysende punkter. Kun ved tændingerne sad endnu lidt tyndt gråt hår. Det ynkeligt sparsomme hageskæg løb ud i en spids, og læberne, som oftest smilte, var smalle og skarpt tegnet med sine som to tynde snore. Næsen var ikke lang, men mærkelig spids, næsten som et fuglenæb. Efter alt at dømme en lille edderspændt, smålig og hovmodig sjæl for det Yusuf gennem hovedet. I det hele taget følte han et stærkt ubehag ved sin nærværelse her. På væggen hang et lille tarveligt ur med lodder. Det begyndte nu at snurre og slog derpå 12 slag. 12 med raske slag. Hjælp. Samtalen kom i gang. Lige på slaget præcise folk, råbte Fjodor Pavlovich. Men min søn Dmitri er endnu ikke kommet. Jeg beder om en undskyldning på hans vegne, hellige Starets. Alyosha så op og sidrede ved dette hellige Starets. Selv er jeg derimod altid punktlig, altid på minutten. Jeg ved jo, at punktlighed er kongernes høflighed. Kongen er de da i hvert fald ikke, mumlede Yusuf allerede ude af stand til at holde sig i tømme. Nej, vist så, konge er jeg ikke, og de kan tænke dem, Pyotr Alexandrovich. Det vidste jeg også selv, ved Gud i himlen. Altid kommer jeg med disse malplacerede bemærkninger af deres højere værdighed, udbrød han som løftet af en pludselig patos. Foran dem står en bajas, ja i sandhed en bajas. Hermed forestiller jeg mig gammel vane, ja. Ak ja. Og hender du under tiden, at jeg uden mindste grund farer med løgn, så sker det med en ganske bestemt hensigt, jeg vil, nemlig for at behage og more folk. Vi skal jo dog alle søge at behage, ikke sandt? Således kom jeg for 7 år siden til en lille by, hvor jeg havde nogle småforretninger sammen med en lille klike af købmænd. Altså, vi begav os til politimesteren. Vi havde en ansøgning til ham om at bede ham til middag. Indtræder denne politimester, høj, tyk og blond, men frem for alt bister. En bister tyksakker som bekendt den allerfarligste mand i slige tilfælde. Det er galt med leveren, selv i med leveren. Altså, jeg vil straks tage ham med en lille vits og siger i verdensmandens utvungne tone, at politimester, de kommer til at være vores kapelmester, så at sige. Kapelmester, siger han, og trækker vores brynen op. Hvad mener de, så jeg spørger. Jeg ser sammen nu, at min vits er kommet på urette sted. Han står der stiv og alvorlig som en statue. Ja, det er jo spøj, forstår de nok, herr politimester. Jeg brugte udtrykket for morskabens skyld. Kun for mor og behag. Meningen er jo den, at vi trænger til en vis harmoni i vort foretagende, så at sige. Og derfor også til noget i retning af en kapelmester. Skulle jeg dog tro var en fornuftig sammenligning og forklaring, ikke sandt? Men hvad sker? Undskyld, svarer han. Jeg er politimester og skal have mig alle flovser om mit kald frabent. Jamen gør han omkring og går lige ud af døren. Jeg er efter ham. Ja, naturligvis er de politimester ikke i fjerneste måde kapelmester, råber jeg. Men spillet var tabt. Nej, svarede han. Hvad de har sagt, det har de sagt. Jeg er for dem kapelmester. Lad mig nu dirigere deres harmoni.
Kan de tænke dem der medgive vores småforretninger i vasken? Ja, sådan går det mig altid. Bestandigt slår jeg mig selv på hovedet med min elskværdighed. En gang, det er nu mange år siden, sagde jeg til en herre, en indflydelsesrig personlighed: deres frue er en meget kilden dame. Hvorimod jeg naturligvis hentydede til hendes æresfølelse, hendes store ærbarhed og øvrige moralske egenskaber. Men han ser på mig, og de måske kildet hende, farede ud af ham. Jeg kunne ikke dy mig. Jeg måtte vise mig elskværdig og svarede: unægteligt, jeg har kildet hende. Nå, så kildede han jo også mig, kan de forstå. Ja, det der nu så længe siden, at her fortæller jeg det uden skam. Og sådan skader jeg evigt mig selv. Det samme gør de også nu, brummede Miusov med et udtryk af væmmelse. Staretsen så tavs fra den ene til den anden. Nej, hvad siger de? Jeg vil det tro, Piotr Alexandrovich. Også det vidste jeg selv, jeg endnu mere. Med det samme, jeg begyndte at tale, havde jeg en tydelig forudfølelse af det. Og man sandt om jeg ikke forudfølte, at netop de ville være den første til at fortælle mig det. I sådan et øjeblik, hvor jeg føler, at spøjen slår klik for mig, begynder begge mine kinder ligesom at klæbe sig fast til sandkødet. Det er aldeles som en krampe, deres højværdighed. Det stammer fra mine ungdomsår, da jeg snyltede mig frem hos adelsfolk. Jeg er nu engang Bajas lige til roden, den fødte Bajas. Det er aldeles som den fødte idiot, deres højværdighed. Måske har en uren ånd taget bolig i mig, det vil jeg ikke bestride. Men i så fald kan jeg blot sige, at den alligevel burde have indlogeret sig på et fornemmere sted, og det ikke hos dem, Piotr Alexandrovich. Der er jo heller ikke, de er nogen særlig fin bolig, det ved vi jo. Til gengæld er jeg troende. Jeg tror på Gud. Kun i den aller sidste tid har tvivlen fået indpas for mig, i mig. Netop af den grund sidder jeg nu her og venter på den store åbenbaring. Det vil sikkert gå mig som filosofen Diderot her, deres højværdighed. Er det den bekendte hellige fader, hvorledes filosofen Diderot under sit besøg hos kejserinde Katarina fremtrådte som metropoliten Platon? Han kommer ind og bladrer straks ud med sit: der er ingen Gud. Hvorpå den store hellige mand løfter sin finger og svarer: en dåre af hjertet er den, som siger, der er ingen Gud. Diderot svarer ikke et ord, men kaster sig der, hvor han står for hans fødder. Jeg tror, råber han, jeg vil døbes. Og som han lå der, blev han døbt med det samme. Justine Dashkov holdt ham over dåben, og Potomkin stod fader. Fjodor Pavlovich, det der er utåleligt. De ved jo selv, at de lyver, at denne tåbelige anekdote er det pure opspind. Hvorfor skaber de den på den måde? Udbrød Miusov med dirrende stemme, uden at bryde sig om at beherske sig længere. Hele mit liv igennem har det anet mig, at det ikke var sandt, råbte Fjodor Pavlovich som i begejstring. Men ønsker de sandhed, mine herrer, så lad mig til gengæld fortælle dem hele sandheden. Ophøjet starets, tilgiv mig. Det sidste, det om Diderots dåb, har jeg selv opfundet. Just i samme øjeblik, som jeg fortalte det. Aldrig har en gnist af det været i mit hoved før. Jeg digtede det til for at være pikant. Af samme grund skaber jeg mig også, Piotr Alexandrovich. Jeg vil være elskværdig, jeg vil indønde mig. Forstår de ikke det? For øvrigt, jeg ved under tiden ikke engang selv hvorfor. Men hvad nu Diderot angår, så har jeg da mindst 20 gange hørt dette. En dåre af hjertet af den og så videre. Jeg har hørt det af godsejerne. Det er allerede som ung, da jeg snyltede hos dem. Forresten har jeg også hørt det af Mavra Fominisha, af deres tante Piotr Alexandrovich. Den dag i dag er de alle overbevist om, at gudsfornægteren Diderot kom til metropoliten Platon for at disputere om Gud.